Vi har en kort præsentation om salpetersyre. Vi vil gerne starte med vores strukturformel, hvor vi har N, som er atomsymbolet på nitrogen, som I også kan se herude på højre side. Så har vi 3 oxygenatomer, som er bundet sammen med nitrogenatomet, og en enkelt hydrogenatom, som er bundet sammen med vores oxygenatom. Dette er strukturformlen for salpetersyre. Elektronprikformlen ser således ud, hvor vi igen har nitrogenatomet her i midten og 3 oxygenatomer rundt om, og vores enkelte hydrogenatom, som er bundet til vores oxygenatom. Men denne gang har vi nogle prikker, som vi kan tage for eksempel de her prikker rundt om nitrogenatomet her. Der er 5 prikker, det vil sige at de prikker symboliserer antallet af elektroner på den yderste skal. Det vil sige at nitrogen har 5 prikker, det vil sige at den har 5 elektroner på den yderste skal. Og det er det samme med oxygenatomerne, de har 6 prikker, det vil sige at de har 6 elektroner på den yderste skal. Og det er det samme med hydrogenatomer, som har 1 prik, det vil sige 1 elektron. Rummelig opbygning af salpetersyre. Her har vi igen den samme opbygning næsten. Der er en forskel, det er at vi har en binding her, stregbindingen, som mellem 2 oxygener. Det har været en unødvendig binding i strukturformlen og elektronprikformlen, men den er med i den rumlige opbygning af salpetersyre. Ellers har vi nitrogenatomet her, som er bundet sammen med oxygenatomet, så den har stregbinding her. Og det her oxygenatom er bundet sammen med to atomer, og det andet er jo hydrogenatom, så de skal være længst muligt væk fra hinanden, de to stregbindinger, og derfor får den sådan en skråt vending her. Polaritet af salpetersyre. Polaritet af salpetersyre finder vi, det er at finde om salpetersyre er et polært stof eller et upolært stof. Og det gør vi ved, at vi har jo hydrogen, oxygen og nitrogen. Så vi tager dem aflæser dem her fra skemaet, som jeg har gjort for jer. N, som er nitrogen, er 3,0, oxygen er 3,4 og hydrogen er 2,2. Som jeg også sagde før, så er der den her stregbinding, jeg har ikke igen, fordi den er urelevant at have med. Og det gør jo, for hvis der var en streg her, så skulle vi jo sige 3,4 minus 3,4, og det er jo 0, det vil sige at der er den 0 oxygen. Det betyder at, igen at den er unødvendig at have med, og at altså med i regnskabet, ikke? Ellers har vi nitrogen, som skal minuses med oxygen for at finde forskellen, og det gør vi 3,4 minus 3,0 rent matematisk, og det er 0,4, som jeg har skrevet for jer her. Så har vi oxygenen og hydrogenen, som vi skal finde forskellen med, og det er 3,4 minus 2,2, og det er 1,2, som jeg har skrevet her. Så har vi de to forskelle, 1,2 minus 0,4, og det er 0,8. 0,8. Det skal vi bruge her i næste side, hvor vi skal aflæse det i det her skema, hvor i anden ramme der står 0,5 og 1,6 mellem 0,5 og 1,6. Det er polære stoffer. Det hører lige til vores nummer her. Tal 0,8. Det vil sige at salpetersyre er et polært stof. Så får vi stillet et spørgsmål, som hedder, er salpetersyre opløseligt i vand? Jeg kan sige først og fremmest, at salpetersyre er vandklart og farveløs og stærkt ætsende væske, ikke? Det fortæller næsten det hele. Men vi har i hvert fald undersøgt at stoffet i vandige opløsninger disokreres så godt som alle salpetersyremolekyler i nitrationer og hydrogenioner.
Så salpetersyre kaldes for nitrater, og næsten alle disse nitratsalte er opløselige i vand. Så ja, salpetersyre er opløseligt i vand. Så får vi et til spørgsmål, som hedder, er salpetersyre opløseligt i heptan? Og det har vi havde jo salpetersyre her, som var et polærstof, som vi sammen fandt ud af lige før. Det er vi enige om. Så har vi heptan, som gruppen, altså os, har undersøgt, og det er et upolært stof. Og det er sådan, at når et polært stof blandes sammen med et upolært stof, så bliver det ikke opløst. Altså et polært stof bliver ikke opløst i et upolært stof, og det gør et upolært stof heller ikke i et polært stof. Så det er sådan, at polære stoffer bliver opløst i polære stoffer, og upolære stoffer bliver opløst i upolære stoffer. Så et polært stof som salpetersyre kan ikke blive opløst i et upolært stof som heptan. Så salpetersyre er ikke opløseligt i heptan. Så havde vi opgaven 5.9 i bogen, hvor vi skulle afgøre, hvilke bindinger der er polære og upolære. Og de bindinger havde vi nogle grundstoffer, og det var fluor, brom, nitrogen, oxygen, svovl, hydrogen og carbon. Dem skulle vi finde forskel med. Vi kan starte med F, som er fluor, som vi aflæste her i elektronegavitet skemaet, hvor F er 4,1, og det minuser vi med brom, som er 2,7, som vi også har aflæst i skemaet, og forskellen er 1,4, som vi aflæser i det her skema, som vi også gjorde før, som I godt nok skal huske. Og det er 1,4, det vil sige, de er polære. Så har vi nitrogen og oxygen. Forskellen med dem ved at aflæse den, som vi også gjorde heroppe, det er 0,4, og det aflæser vi hernede, som er upolære. Det gør vi sammen med svovl og hydrogen, som er forskellen 0,2, og viser, at det er upolære. Og igen her, nitrogen og hydrogen, hvor forskellen er 0,9, og det er polære. Og igen heroppe, carbon og svovl, forskellen er 0,1, og det er upolære. Så har vi carbon og oxygen hernede, og deres forskel er 1,0. Det viser, at de er meget polære. Det viser faktisk hernede, hvis vi aflæser, at mellem 1,6 og 2,0, og et metal er involveret, viser det. Og det betyder, at carbon og oxygen er polære selvfølgelig, men også en ionbinding. Og det var det hele. Skrevet, lavet og tænkt af Amanda D, Kia K, Camilla og Sahat.